Vi skal arbejde med gammastråling. Gammastråling kan forstås som en partikel eller som en bølge. Hvis vi står den som en partikel, så er det en foton, som er energirig. Når vi har en ustabil kerne, som udsender en partikel, udsender den en foton, som en gammastråling. Hvis vi opfatter det som en elektromagnetisk bølge, så har vi en ustabil kerne, som udsender en elektromagnetisk bølge, og det er en gammastråling. For at illustrere, hvor småt gammastråling er, kan vi se i det skema her, at vi har radiobølger her, som er 1 meter, og mikrobølger, som er under 1 meter, infrarøde bølger, som er endnu mindre, ultraviolet lys, røntgenstråling og hernede gammastråling. Så det er meget små bølgelængder, vi taler om. For at illustrere, hvor småt det er, kan vi her se et DNA-molekyle, som ligger inde i vores celler. Hvis vi kører længere nedad her, så kan vi her se et vandmolekyle, et kulstofatom. Hernede har vi et hydrogenatom, et heliumatom, og vi kører længere ned. Og her har vi nede i picometer en gammastråle, som har en bølgelængde på 10⁻12. Og den har meget høj frekvens og meget energirig. For at komme med et eksempel på et atom, som laver en gammastråling, kan vi se cesium. Cesium 137 over 55, der er 55 protoner og 137 nukleoner. Det omdannes til barium ved at udsende en betastråle. Men barium er stadigvæk energirig, og derfor sætter vi en lille stjerne her. Og dette overskud af energi udsendes en gammastråle. Vi ser her, at vi har en ustabil kerne. Den udsender en gammastråle. Og hvis vi ser på protontallet her, så var det 55 her. Og den omdannede jo fra en neutron til en proton, så protontallet stiger. Men den barium her, som er energirig, den udsender en gammastråle og har derved ikke et energioverskud. Hvis vi ser på gammastrålings gennemtrængelighed, så trænger den let gennem papir og glas og træ, men den bliver stoppet af et tykt lag bly og et tykt lag beton.